på distancen. Og dermed er starten gået til dagens første løb. Thors Maiden Serien er i gang. 1100 meter skal gennemføres, og det er fem miss i Jandova, som går frem til den ellers indvendige førende fire, Giovanna Torkdal. Giovanna Torkdal lægger sig frem i feltet under Oliver Wilson, har i øjeblikket kontrol. Den blev afvist udvendigt. Miss Jandova er nu nede som sidste hest, men i yderbanen. De følges vældig pænt, da toårungerne har rundt opløbsvinger og klar til at dreje ind på ligebane. Midt i nummer 3, Glory of Lancome, prøver angreb på den førende nummer 4, Giovanna Torkdal. Indvendigt kommer den godt op, nummer 1, Call Me Al. Call Me Al helt op på indersiden af den førende 4, Giovanna Torkdal, som fortsat er i front indvendigt. Prøver Call Me Al at komme op bagud. Kæmper de også for at tage de nødvendige længder. Men nummer 4, Giovanna Torkdal, den er klar vinder af dagens første løb. Den sejler væk fra konkurrenterne heroppe igennem opløbet. Oliver Wilson sidder på en vinder fra Lea Olsen-stallen. Ole Torkdals Breeze-up-indkøb. Giovanna Torkdal, den sejrer ganske let. Gør det for nummer 3, Glory of Lancome. 5, Miss Jandova. Derefter nummer 1, Call Me Al. Og 2, Adelina Blue. Og sidst. Den så klar ud, Lea Olsens Giovanna Torkdal, tidligt frem og overtager teten. Dengang de begyndte at angreb ind på ligebane, både på ind- og udvendig side, ja, så bad han den om fuld fart og løb det væk af sønnen. Den forsvandt til flere længders sejr her i årets første toårsløb. Det har været et rigtig godt tilskud til den danske hestejergruppe på galopfronten, Ole Torkdal fra det fynske. Han har investeret og også gjort det i både danske og udenlandsk opdrættede heste. Her har han i Giovanna Torkdal en fin toåring, som svarede ved at løbe pænt og rutineret fra Lea Olsen-stallen og sige fuldstændig farvel og tak til konkurrenterne. Han kiggede lige til inderkantens Call Me Al. Han kiggede ud i banen også, Oliver Wilson, så arbejdede han lige på hesten, og den svarede prompte med at sejle væk til en meget, meget klar sejr. Giovanna Torkdal skulle have løb i kroppen, inden den skulle starte på Jyllandsløbsdagen, som er Jysk Vellysbanes største galopdag, og her kom der i hvert fald en hest hjem over målstregen, som var i fuld